Jeg tror, vi skal op igen her og lige prøve at kigge. Åh nej! Åh nej! Åh nej! Jeg faldt helt ned. Hvad laver du? Jeg faldt helt ned. Hvad laver du nu, Kukin? Jeg får muligvis brug for at blive reddet igen. Tre, to, en. Hey, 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 det er Sirk og Komkin her, klar til endnu en omgang mega fedt modded arcane fra Valhalla på Dnesia-serveren. Og ja, det var super, super hyggeligt sidste gang, Komkin. Det var det i hvert fald. Det må man sige. Og vi fik tæmmet alt muligt sindssygt. Mega nice, mega nice. En mega OP svigtdræber og... ja, og så grønlanterne. Grønlanterne, ja. Jeg ved ikke, om den skede grønne antagen. Jo, det skal måske lige siges, ja, at det her afsnit, det udkommer jo efter den livestream, der var i søndags. Så derfor så står der ikke noget slot her, som der forhåbentlig gør efter søndag. Og så har vi sikkert også fundet på et federe navn til grønne antagen her. Ja, lad os håbe det. Lad os håbe det, man. Siger du, ikke grønne antagen er fedt navn? Det var noget mere din borg, jeg tænkte på. Nå, okay. Ja, okay. Ja. Ja. Men vi har store planer der, ikke? Udover, at jeg har fået bukser på igen. Du har fundet dine bukser fra værsingen af. Øjeblik, der er lige en ting, du skal lige gøre. Du får lige den her. Nå. Giv mig lige en federe frisyr end det der lille afrohår. Og den der skovsnegl. Jeg vil se godt ud igen. Fordi lige pludselig en dag, ikke, så står Emma her, og så nytter jeg ikke noget, jeg ligner noget, der er løgn. Er det min, ikke? Nej. Det er en flot fyr. Det der ser mærkeligt ud. Så er spørgsmålet mig, hvad er pænt? Nej, det styrer du. Det er, jeg ser på, vi skal finde noget, der... Jeg skal være kendt som Komkin Emma Bedorn. Emma Bedorn. Ja, okay. Ja, og det kræver altså et hårdt skæg, der matcher. Jeg tror, det er lige dig, det her. Okay. Åh, nej. Det bliver ikke godt. Og så skal vi vente på, at det vokser. Jeg tror, man skal vente på, at det vokser ud. Ja, det skal der også. Voks du, så jeg kan se det. Okay, men det kan også være, hun er til det her look. Jamen, det bliver man aldrig. Det er sådan lidt gangster. Så skal du nok skynde dig. Jeg kan se håret gro, hvis man kigger. Sådan. Hvis man kigger på det, så føler jeg mig over. Jeg synes, jeg kan se det gro. Så godt. Ja. Kan man? Alle sammen sidder helt stille, så ser vi lige håret gro en gang. Og bliver et fantastisk afsnit der. Og hårdt skud. Helt vildt. Okay, det venter vi lidt med. Ej, ved du hvad vi gør? Nu ved jeg præcis hvad vi gør. Prøv at se. Nej, nu trykker jeg på alt muligt. Det er ikke meningen. Vi gør sådan den der. Gør vi sådan den der. Play mode. Show hat. Fordi sådan når afsnit er slut, så tager den af. Og så får vi at se hvad jeg har fået mig. Okay, fair nok. Ja. Det bliver godt. Det snakker godt. Det bliver super. Du kan lige få den her retur også. Ja. Åh, tak. Du har billedet 0%. Og den der også. Åh, tak. Hvordan kunne du ødelægge saksen? Jeg klippe mig en gang. Jamen, det var den der vanvittige frisyre, der jeg skulle lave til dig. Okay. Det var ikke, da du stak den ind i kraniet på mig? Tre gange. Nej. Verdens værste frisør. Men vi skal ned i en hule i dag. Du har fundet en hule, siger du? Ja, jeg fandt en hule, faktisk. Ja, muligvis en rigtig hule. Ja. Med ting. Muligvis en rigtig hule. Ja, muligvis. Kan vi få dyr ned med den? Eller sådan semi, men jeg tror, det er sådan en, vi skal til fods. Med. Okay, hvad har vi... Jeg har kun svær skjold. Er det nok, tror du? Jamen, det tænker jeg, det er. Altså, det er skadet sådan noget rimeligt, og så har vi jo vores guns med og sådan noget. Ja, jeg har det her også. Sådan. Ja, okay. Det er smart, man kan tage skjoldet op. Man kan bare ikke se noget overhovedet, når man gør det. Nej. Så det er smart, man kan det, men alligevel ikke så smart. Nej, ja, det passer sammen med din manticore. Ja, jeg skal bare manticore-bukser. Hvordan får jeg manticore-bukser? Ej, nu gik Emma. Kom, hvor er Keen. Hvor er Emma? Er hun logget af? Var hun på? Ja, hun er på. Emma? Emma? Jeg kan ikke se hende. Jeg tror du... Det minder mig om, jeg skal have lavet nogle håndjern. Men hvor ligger den der hule hen? Vi skal over i det store vinterland. Åh, ja. Så hvis du er klar til en tur sydpå sammen med mig, så... Jeg tager pelsklumpen grønlandsærne her.
Og så skal vi over og hygge os over i Vinterland. Han er så dejlig blød. Og så, jeg kan bare lige så kramme ham her. Kan jeg lægge mig der og kramme? Jeg var lige ved at skide på ham, du ikke det. Se, så kan jeg bare lægge og kramme ham her. Det er bare det bedste. Åh, det er skønt. Han er så dejligt blød. Han kan hedde Bløde Lanterne. Bløde Lanterne. Hvis han nu absolut skal hedde noget med lanterne, fordi det er I så vilde med. Okay. Det kan også være, han bare skide Simba. Det er man ikke. Så sover den jo bare hele tiden. Er der en soveknap? Jeg tror jeg. En, sådan en sove-emote. Nå, jeg ved ikke, hvordan der er hule hen. Så lead the way. Der må være tæt på. Vi er tæt på Vinterland, er vi ikke? Ah, vi skal jo ned til det store Vinterland, jo. Jeg ved ikke, hvor vi skal ind overhovedet. Okay. Det store Vinterland. Det store Vinterland. Ingen idé. Hvad er det den her, eller? Lige nu flyver vi nordpå, gør vi ikke? Gør vi det? Ja. Det gør vi også. Det gør vi. Vi flyver over mod Svig, det skal vi. Vi skal en anden vej på. Vi skal overhovedet ikke over mod Svig. Den her. Over søen. Farvel sø. Farvel slot. Usynlige slot, som forhåbentlig er der, når den her video kommer ud. Og det håber jeg meget da. Jeg er bange for, når jeg laver den her livestream, at så det, jeg har tænkt mig at bygge, ikke kan lade sig gøre, og så ender med bare at få en eller anden stor, grim, firkantet kasse. Ja. Er der så, man kan bygge sådan nogle runde ting i det der medieval? Ja, du kan jo bygge store, runde, fine, hvad det hedder, tårne og sådan noget jo. Det er lige præcis. Jeg skal have sådan en prinsesseslot. Bare mere mandigt. Prinsesseslot. Sådan der. Det er sådan, at jeg skal. Prinsesseslot. Ja, prinsesseslot, ja. Nu har jeg også set Emmas prinsesseslot i går. Ja. Ja, det var meget... Det var meget Er det sådan Disney-agtigt? Ja, men den der meget, meget mandige fangekælder, den gjorde mig en lille smule bange, faktisk, for at være helt ærlig. Jamen altså, det havde uddyret også jo i Skønheden Uddyret, som i øvrigt var mega fed, den nye film, der kom. Den har jeg ikke vildt se. Har du ikke vildt se den? Ej, du skylder dig selv, tage en dag, hvor du først går ned, så tager du lige noget sol, så får du lige lagt makeup, og så tager du ind og ser Skønheden Uddyret. Sådan en dag skylder dig selv. Nå. Ja, det bliver skønt. Så det du gjorde først, det var, at du barberede dine ben, eller hvad? Mhm. Og så tog jeg på juicebar først, og drak noget vegansk, organisk juice, biodynamisk, altså. Og så jeg så Skønheden Uddyret. Det var en god dag. Ja, okay. Ja. Og så The Notebook bagefter, eller hvad? Ja. Åh, The Notebook. Er det med Ryan Gosling? Ja, det tror jeg, det er. Ja, så yes. Vild med Ryan Gosling. Ja, okay. Ja, meget forelsket Ryan Gosling. Okay. Er vi tæt på, eller skal vi hive folk tilbage, når vi er derovre? Ja, men jeg tænker, vi hiver folk tilbage, når vi har fundet den. Skal vi ikke det? Okay, det kan okay. Vi flyver lige ind i skyen her, og når vi har fundet en farlig hul, så ses vi alle sammen. Hov, du flyver lige ind i mig! Lige om lidt. Det gjorde du altså. Det var dig. Nej. Og vi er tilbage igen. Og det her, Sirk, det er muligvis det farligste sted, vi nogensinde har været. Bare her. Ja, yeah, pretty much. Jeg kan ikke se en eneste dino, som ikke kunne tænke sig at æde os lige nu. Nej, spørgsmålet bare, at man helst vil være fokusdag, så. Ja. Heldigvis så har vi Grønlandtern her, og din Primal Argentavis, som også er et mega fedt navn. Ja. Hvor lang tid har vi brugt på at finde huse? Sådan for lang tid. For lang tid, kan jeg sige. Vi har brugt lang tid. Vi kunne ikke finde den hule, som vi ville ned i. Men vi har fundet en anden hule. Vi har fundet en anden hule. Jeg har bare ikke været inde i en. Se efter, om den er noget ved. Men, Nej. Grønlandtern, bliv der. Går vi ind og tjekker hulet. Tror ikke, du kan få Grønlandtern med herinde? Det ved jeg ikke. Grønlandtern, vil du med ind i hulen? Okay, så kom med ind i hulen, mand. Det må du da gerne, Grønlandtern. Jo. Okay, kan I alle sammen se noget nu? Jeg sætter lige gamma 4 på. Det var ikke engang nok. Og der bliver pænt mørkt herinde. Grønlandtern sidder fast nu. Ja, det tror jeg også, det er... Vi skal bare lige hernede, så bliver det godt, tror du. Jeg kan se noget bevæge sig derovre. Der var noget, der bevægede sig. Det er lignet en skorpion. Altså, okay. Jeg er overhovedet ikke bange. Jeg løber bare. Ja, det har jeg for nu. Jeg er overhovedet ikke bange for noget som helst. Skal vi bare lige hoppe derovre. En af gangen, fordi der er collision på.
Åh, der er for mange. Jeg hopper for langt. Jeg drukner af lava. Ja, okay. Tog du uden damage? Nej. Ja, okay. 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 Det kan være, fordi nej, jeg sidder fast til vulkanhulen. Okay, jeg er klar nu. Så tæt på. Jeg skider skræk. Ja. Der er et skorpion hen. Der er flere skorpioner. Der er også en slange. Jeg tog polere. Jeg er ikke bange for dem overhovedet. De har set os nu. Okay, hop du bare dernede. Så er du bare dernede nu. Hey. Super. Tror du bare, jeg kan flække løs med min... Oh no. Rip os. Jeg er blevet tranquilized. Okay. Jeg sidder fast. Jeg bliver tranket nu, og jeg dør. Jeg er tranket nu. Jeg er nede. God start. Er du nede? Mhm. Jeg er tranket. Jeg ligger nede i lavaen. Det håber jeg ikke. Jo, det er fint. Ikke helt velforberedt huletur. Måske. Dinos, hjælp mig. Du får bare Grønland til at sidde fast. Og jeg tager bare Prime Archie her. Jeg vil bare sige, al min armor kig bare i stykker af den der slange der. Sådan der, så er det væk. Du har ikke været smart til nogle volcanic gear på, kan jeg så have nu? Jo, jeg har noget. Så det var måske ikke det hele, der gik i stykker så. Alt andet gik i stykker. Der er altså et eller andet med det her lys herinde. Ja, den er helt gal. Jeg vågner op nu. Jeg har lige skidt to gange, så bange var jeg. Ja, okay. Nu frys hele min skærm bare lige. Mit svær gik i stykker. Min active crash. Jeg kommer og redder dig. Jamen, jeg står oppe ved Grønlandtæren. Nej. Hvad med dinoerne der? Nej. Okay. Der er mange slanger og sådan noget her. Kan du komme herop til mig? Du kan ikke komme herop til mig, hva'? Vi skal nok... kom den lige herop. Nej, det gjorde den ikke. Jeg tænker, vi måske skal have nogle stærkere våben med her. Ja, det går med. Altså, mit svær er allerede gået i stykker, så er det sagt. Dø! Okay, den vil ikke gå ned, den der. Okay, nu sidder jeg fast der. Super. Hjælp, Grønland, tak. Kom og hjælp mig. Fanden var det? Okay. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, Sjæk. Jamen, jeg er på vej ind nu. Okay, det er en god start. Ja. Jeg er oppe ved Grønland nu, så alt er godt. Vi skal have noget, der kan skyde. Ja, noget andet end trade darts i hvert fald. Bare almindelige bønder, tror du? Almindelige ammer? Jeg tror ikke, de er stærke nok. Du skal tænke på, det er jo level... 1000 dinos, vi har... Jeg ved det ikke. Kan vi ikke få din primal argentavis med den? Jo, det går med. Fordi så kan jeg jo også tage en anden fugl, måske, og så... Jamen, kunne du ikke tage Grønlands tern på skulderen, måske? Jo, det kan vi da godt. Jeg skal bare... Okay, det må lige, når du kommer ind, for jeg har umiddelbart mistet den der, jeg bruger til at... Hvad den hedder? Ja, pick up. Jeg har en på mig. Pick up. Der er dino pick up. Han havde virkelig ikke lært den. Det var mærkeligt. Okay, jeg mangler alt for at lave den. Right, jamen, jeg har en på mig. Du bruger. Jeg skal bare se, om jeg kan finde dig. Jeg kan ikke se dig her i mørket, jeg kan ikke... Der er buller og ravne mørkt! Gamma 5, der tror jeg det. Det var ikke nok. Du ligger der, okay. Dino pick-up. Der. Nå, det kommer lige til at tage nogle minutter for cirka at loade alle de der mods der. Så skal vi ikke bare sige, at vi ses alle sammen lige om lidt? Lige om lidt, mand. Lige om lidt. Og vi er tilbage igen for den dejlige, fantastiske... Volcanic Cave. Tror du se det her også, Sirk? Der strømmer lava ned der, det er dejligt. Fedt. Og vi har fundet en løsning på vores problem. Ja, lige præcis. Vi har fundet en løsning på vores problem. Løsningen er at tage vores dyr på skulderen og sætte dem på aggressive. Går de fuldstændig amokka. Fuldstændig? Ja. Og inden... Sirk, jeg skal lige vise dem det bedste, der nogensinde er sket i ark. Prøv at se, hvad der er kommet i ark. Der er kommet bacon. Yes. Prøv at se,
Og bacon? Danish bacon. Det skal ikke engang steges eller noget? Nej. Ja. Jeg har ikke mere vand. Burde jeg lige ud og få noget mere vand, inden vi går ind i verden varmt? Jeg har her. Har du vand? Vand. Ja, det var bare fordi, det var ting, der regnede. Okay. Få den her. Og så får du lige halvdelen dem der også. Ah, skønt. Hvad gør de? De holder vågen. Skal jeg bare drikke en nu, eller skal jeg drikke dem efterhånden, som jeg får brug for dem? Hvis du får behov for en, så drikker du sådan en. Okay, så er vi klar. Ja, så cirka sin papegøje på skulderen. Og jeg har prøv at se det her. Jeg har min manticore. Åh, hvor er det fantastisk der. What? Der er så to. Du har hvad? Der er så to. Man kan bare sige to. Du kan sige to hvad? Nå, veje. To ingen gang. To veje. To eller andet. Jeg falder så meget ned der på et eller andet tidspunkt. Det regner ind i hulen, det er lidt mærkeligt, vil jeg sige. Det er så lidt mærkeligt, ja. Det er så lidt mega mærkeligt. Ja. Der var en masse slanger lige før, fik vi, de døde måske bare. Uden jeg tror, at de døde, mærke. Ja. Så god er vi nemlig til at spille Ark Survival Evolved. Og vi skulle have taget sådan en... Hvor er vi nu hen? Og det er så fedt ud, det her. Ja, så med. Vi skulle tage sådan en crossbow med, der kunne skyde de der grappling hooks. Ja, fordi jeg har faktisk installeret en mod, der hedder reusable grappling hooks, så de kan indbruge. Også fordi jeg er bange for, at hvis vi falder ned, så er det slut. ja. Jeg er nødt til at finde ud af, om det der lava gør ondt. Ja, det er jeg også nødt til at finde ud af. Ja. Lava? Gør der af, eller bare ingen af? Det gør ingenting. Det gør ingenting. Ah, skønt. Jeg får lige et dejligt varmt bad her. Om det giver vand? det er faktisk et godt spørgsmål. Det vil jeg prøve. Hvor er den henne? Der. Nej, det gør den ikke. Jo. Man kan ikke drikke lavaen. Som like a boss. Like a boss. Kan der være noget nede i lavaen? Det er jeg også tænkt på. Nej, man går kun til knæene. Jo. Det var sjovt, der var alle mulige dyr oppe i starten, og nu er der bare ikke noget, eller? Det er grøn lantern. Grøn lantern, du har bare dræbt hele caven. Åh, stop med at regne, det var skønt. Det er et meget fedt sted, det her. Det vil jeg sige. Hjælp mig op! Hallo? Hjælp mig op! Hjælp! Giv mig en hånd! Jamen, prøv at se her. Herovre. Giv mig en hånd! Nå, okay. Ej, der må være mere udforsk her i den her. Jamen, det er der også. Jeg tror, den er pænt stor. Prøv at se, hvad jeg kan se. Så det? Parkour, ikke sådan det hedder. Ikke det parkour, det hedder. Du kan ikke komme igennem her, du er for stor tyk. Ej, jeg går sådan rimelig... Det er meget fedt med de her ruiner ting her. Det er jo ikke rigtig ruiner. Ja. Når det gav stykker, tænker jeg. Ja, det ved jeg ikke. Hvornår er noget en ruin? Det var et godt spørgsmål der. Til panelen. Ja. Altså, når det er en ruin, så må det vel være noget, der er... Det er mere patina end bare patina. Patina? Ja. Patina, nu siger du bare ord, du har hørt. Jeg er ingen af, hvad det betyder. Det betyder ikke noget. Lad os nu på, at det falder ned. Kommer aldrig op igen, så falder ned der. Nej, jeg har min Archie. Nå ja. Jeg har Grønlands æren. Og der gør det her så... mit Gunnar har mig. Ja. Der må meget gerne være en loot crate eller sådan noget herinde, ikke? Jo, og noget artifacts og noget andet. Ja. Og nogle flere dyr. Ja. Det kunne være nice. Det kan ikke passe, vi bare dræbt hele kuglen op fra indgangen af med vores dinoer. Hvad er det? Trapper! meget begejstret for trapper lige pludselig. Hvor fantastisk. Trapper! Jo, var det bedst. Ja. Det sidder mere nice. Jeg kan høre dyr. Det kan jeg også. Hvor er de henne? De var den her vej, tror jeg. Kom her. Grønlandtæren, do your thing. Nu ved jeg ikke. Okay, Grønlandtæren har set noget. Okay. Prøv at se den. Vi skal derind. Det gør ikke ondt, det her lave. Jeg tør ikke gå ned i lave. De synes, så er der noget lave, som bare gør herren af dig. Er du sikker på det der? Der er Vivansen!
Sick, du er nødt til at komme og se det her. Jeg tror, det er en... Jeg tror, det er en cray-cray-fejl i mappet. Ja. Et helt andet univers, vi har fundet. Ja, okay, jeg tror, du har ret. Det er en fejl i mappet. Jeg synes, det var sejt, hvis det var sådan en kæmpe hul. Med sådan nogle svævende sten og vøvens, der flyver rundt og sådan noget. Der er helt sikkert nogle detaljer, der skarpes på her i hvert fald. Åh, nej, jeg lige ved. Åh, nej. Nu er jeg altså hernede. Rip, kom, kin. Åh, nej. Velkommen, Kien. Hej, hej. Ah, det er nok godt. Det er nok godt. Hvad der? Parkour-kien? Parkour-kien? Åh, nej. Ja, kom så, kom ind. Jeg tør ikke smide grønlandtagen. Jeg er bange for, at han bare ryger ned gennem jorden, så er det slut. Nej, det kan jeg ofte. Ved den her buggy cave. Så der. Parkour-kien! Jeg skubber dig ned nu. Sådan. Åh, dammit. Jeg troede lige, vi havde fundet et eller andet sindssygt med Vivian univers eller sådan noget. Det tror jeg godt, vi kan glemme alt om. Ja, det er bare slet ikke. Okay, der var bare lige et, der var lige et dødshul her nede til lavaen. Åh, en fælde. Tænk, hvis lavaen havde gjort skade, så er du færdig nu. Så er det det. Det er Grønland, der kommer op igen. Der er dyr her. Er I see animals. Au! Au! På. Hvad nu? Au, hvad? Hermed, der er en Arneo. Grønland Tern. Sådan, Grønland Tern redder dig. Sådan, Arneo døde. 3 millioner damage. Vi ses, Arneo. Vi så dig aldrig, men du døde. Og jeg skid lidt af. Tror vi skal derhen? Jeg ved ikke, hvordan vi skal komme tilbage igen, hvis vi går derhen, siger. Næh, jeg tror heller ikke, vi skal. Jeg tror mere, det er bare sådan en udkigspost-ting. Verdens mærkeligste hule der. Der var det ser ud som, der er sådan et stort hulrum derinde, ikke? Ja, jeg tager bare ikke rigtig hop derover. If you know what I mean. Altså, jeg tænker, kan du ikke kende mig på din Archie, hvis det går galt? Jo, det kan jeg da. 3, 2, 1 nu! Åh, oh, kom, der er slanger herovre. Det er helt fantastisk herovre. Masser af slanger. Jo. Hvordan kommer jeg nu til... Okay. Der er en ting dernede. Åh! Hvad ser jeg? Kom og red mig! Der er en slange oppe i loftet også! Ah. Perfekt. Se, der er en slange deroppe. Hvorhen? Der. Jeg kan ikke se en. Nu faldt jeg ned i vandet. Jeg kan se en der. Jeg ved. Jeg er godt. Jeg er godt. Jeg ved ikke helt, skal vi fortsætte udforskningen i den her hule, eller jeg tror, der er mere at se? Jamen, jeg tror, der var jo flere, hvad kan man sige, veje, kan man sige, men... Jeg faldt ned i dødshullet. Og der er ikke nogen vej op for dødshullet, hvor er det fejl? Kom og hjælp mig. Hjælp. Skal der hjælp igen nu? Jeg står nede hernede ved lavaen her og venter på hjælp. Sådan der. Thank you. Okay, nu er jeg tilbage i dødshullet. Hvad skete der? What? Hvad? Magi? Hjælp! Hjælp! Sådan. Så. Jeg er tilbage i dødshullet! Nej. Okay, tag mig langsomt, cirk. Okay, det lyder forkert. Ej. Men... Løft mig langsomt, og så flyv mig langsomt væk. Prøv at flyve mig direkte op først. Ja. Flyv mig direkte op. Sådan. Ja. Jeg er tilbage i dødshullet! Nej! Jeg tror, der er sådan en dødshulls glitch. Nej! Hvor er det for fedt? Nej. Hvad skal vi nu gøre? Rip, kom, Kien. Nej, jeg har fundet en vej ud. Har du fundet en vej ud? Muligvis. Jeg har fundet en vej ud. Det. Jeg er i hvert fald ikke... Kan du se mig? Du er i hvert fald ikke dødshul, det kan jeg da se. Snydetamp. Og du er der. Jeg ikke... Au! Jeg gjorde det. Jeg overlevede. Pas på dødshullet, så du ikke falder i det. Du er forfærdelig. Ja, okay. Det gør jeg. Sikken hul. Oh, okay. Shit! Ja. Grønland har fundet et eller andet.
Jeg kan høre noget. Wild Arne er der. Okay, den er død. Ses. Ja, rip. Tror vi skal op igen her og lige prøve at kigge. Åh nej! Jeg faldt helt ned. Hvad laver du nu? Jeg faldt helt ned. Hvad laver du nu, Kumkin? Jeg får muligvis brug for at blive reddet igen. Hvis du kan finde mig. Jeg kan se dig. Der, ja, dernede er. Der, længere ned. Der, ja, det er godt. Nej. Tag mig nu, Sirk. Sådan der. Sådan, du fik mig. Ja. Er du med? Ja, det har jeg. Men skal vi måske gøre det, at vi nu finder vi et eller andet sejt i den her hule her, og så her kalder vi folk tilbage. Åh, ja. Du smed mig næsten ned. Prøv at se, hvor jeg står. Hallo? Jeg er godt. Okay. Og så vi finder lige et eller andet sindssygt, og så ses vi alle sammen lige om lidt. Det er planen, ikke? Jo. Ja, det er sindssygt. Og vi er tilbage igen. Ude af hulen. Der var simpelthen ikke mere i den anden. Jeg tror ikke, den er færdig, Søk. Nej. Og det værste er jo, mappet bliver jo ikke udviklet mere på. Det er jo en af de værste ting ved den, kan man sige, ved det her map her. Så det bliver aldrig færdig. Så mappet bliver aldrig mere færdig end det der nu, kan man sige. Så. Men jeg ved jo, at map developeren, han arbejder på en map, der bliver endnu mere awesome, end det her det er, sådan set. Og det kommer til at hedde, det hedder Ragnarok. Det bliver næste sæson, så? Det bliver i hvert fald en sæson, i hvert fald, på den tidspunkt. Det bliver næste sæson. Når han engang er færdig, i hvert fald. Okay. Men så har vi ikke rigtig mere så i dag, jo. Skeletal Gigasaurus var sindssygt farligt sted, det her. Nej, nu skal vi ikke dø til et eller andet sindssygt. Ja, det mangler vi lige. Ja. Og det var lige 12 levels. Bum, easy peasy, lave skyldig. Deathworm attack! Den lavede fly. Okay. Kan vi lave outroen her, tror du, med alle de her dinoer? Det er tyngden nok, ja. Kommer lige en flæk af lige. Der er ild i min manticore nu. Det er okay. Alright. Jamen, okay. Okay, tør vi lave autoen her? Ja, gør vi ikke det? Det tør vi. Okay. Okay, jamen tusind tak, fordi du kom og hang ud med os og så med i dag her med vores mega awesome hule-eventyr, som måske ikke var så awesome alligevel, fordi vi ikke fandt noget dernede. Men det var ret sej hule alligevel. Det var det. Ja, det. Hov, vi har glemt én ting, Sirk. Vi skal se, hvordan mit hår ser ud. Nå ja. Play mode. Hi-hat. Skal lige tæt på. Det er flot, det der hår. Ja, det er flot, ikke? Jo. Det må jeg give dig. Det er godt ramt. Det er så meget mig. Det var du mere det farven, jeg tænkte på, og vi skulle gøre det. Det kan vi sætte den dag. Ja. Flot farve. Jeg ved ikke, hvad Emma siger til det, men tror, det er meget kumkinish, tror jeg. Ja. Flot fyr. Mm. Jamen, hvis I godt kunne lide afsnit, så kan I vise os det super nemt. Smid dig nogle likes og nogle kommentarer lige ned under. Yes! Tusind tak, fordi I er med. Vi håber begge to helt meget. Vi ses! Og i næste afsnit. Oh yeah.